Hello. Hey, hvad så? Lige nu klar mig. Så her ved computeren, hvis I vil se. Hvis I kan se, som I kan se. Det er sådan en. Nu hvis jeg kan ikke huske, hvilket mærke det her. Det har et eller andet mærke. Actually, care. Jeg er rent faktisk glad. Pink. Styrer for vildt. Og sort. Og så hvidt. Og så computeren, det er det der mærke. Så ja, men det var lige det. Ja, det var det. Men når jeg engang har fået sparsom til 750, og det så får jeg sgu sådan en bærværker, og det glæder mig virkelig til, for så skal jeg virkelig optage med den. Hvis det er, jeg gider. Eller optager bare min telefon. Men ja, jeg håber virkelig at få nogle subscribers. Men ellers tjek min anden kanal ud, for jeg har 32 subscribers.